er altid rimelig rent. Der kommer nogle hver dag, ja.
eller hvad det er, du er rigtig vej. Jeg skulle alligevel glad for det, og den her det giver mig en god sådan en fornemmelse af afslutning. God. Ja, så altså, håber jeg snart vi kommer ud af det her, men hold kæft, det her det var lige et afbræk som I gav den der. This is cool. Åh, hvor er det flot her. Men det er jo på sin kørevej, når man kører igennem. Og hold kæft, hvor er det bare vildt. Det her, det er vildt. Den har jeg ikke set komme. Den er jo fed at køre ind til og så ud igen, ikke? Og så bare lade være med at fortsætte her. Ja, det sidste, det der stykke der, det er jo bare... Jeg kan bare sige, at her til her, så er det bare fedt. Det her billede. Ellers vil vi lige køre over kæmpe. Det gør vi så ikke mere. Det ved vi ikke. Jeg kan sige, at den er havs for mere. Ja. Der er også vindstille her. Hvis jeg skulle bare tælle det op hernede i bunden, nu, der kan vi sagtens kampere. Det er fandme ikke for dumt. Til vinden lige slår om og kom den anden vej fra, så bliver det bare sådan en stor centrifuge, der hedder sådan en sådan en turboeffekt. Prøv at se her. Prøv at se her. Og en F, hvor det er flot. Jeg ved godt klar, hvor det er amatyrbilleder lige her. Lige her ved vandet, der ringer, ikke? Ja, og så lige inden du kører. Hold nu kæft, hvor er det flot det der, mand. Skal lige... Den holder håndbremsen, holder den så i hvert fald. Der holder den i den. Så er lavgear, og den holder i første, så er der altså noget, der holder den. Så det er brugende. Hvis det er godt, det er så meget vist der. Så fik vi også lidt bjergkørsel ud af den længe. Jeg tælte det her ind, og så fotograferer sådan en i morgen. Ja, det står også. Det ligger stadig meget. Åh, ja, men altså, det er også lidt til en kommende, godt, altså, man kunne godt, kommende tur, ikke? Så bare bakke op derovre, den her lige rundt. Ja. Det skulle da bare ligge. Interessant vej.
Det er typisk Island. Ja, nemlig. Det er sgu en meget flot dag.
ligesom... Bare Ole, du bliver sygt bag. Det kom så også på kameraet. TV on. Det er også ikke godt klart, kan man sige. At der har været et eller andet, der har... Ja, så har de lavet et rør rundt.
du kan se hvor rigtig den er. Ja. Den er simpelthen bare smækket ind der. Spandex. Ja. Objekt.
priser er der, men... Ja, ja, men det skal bare ikke der, hvor det står og husker til. Man kan ikke lige komme ned her. Jo, det kan man se, der er spurgt der. Vi tager den ud over det her. Der er vi kommet ned i støtte.